I flere der spurgt til, hvordan vores hus det ser ud indenfra. Så jeg vil prøve at give en lille rundvisning af, hvordan det ser ud med rod og diverse. Så det må I lige bære over med. Sådan er det. Vi starter lige med at gå ned i stuen. Der er lige et par trin ned. Sigga har gang i et eller andet her. Der er en masse... Ja, motherfucker fjernsyn kalder jeg den. Hader den, men han skal også have noget at sige, så det fik han lov til. Så er der vores sofa. Meget fint. Det skal man jo have. Vores skab. Vi havde egentlig ikke rigtig nogen opbevaringsmuligheder hernede, og så synes jeg, den her var super fin, fordi den var så let. Så den er ret cool, synes jeg. Min hjemmelavede lampe og vores lille, kalder man sådan en, det hedder ikke, kiste med DVD'er og diverse. Gemmer du der lige? Bø. Og så er der vores dejlige ufærdige projekt deroppe. Vi har ikke lige fundet ud af, hvad vi skal have loftslamper endnu, og vi gider ikke bare have noget bare for at have noget. Så vi har ikke haft lys hernede i et år, men det har fungeret fint, så det er godt nok. Så er der lige vores, vi har 2, hvad skal jeg sige, høje. Ja, du skal ikke køre den op ad vinduet, vel? Det må du ikke. Hør aldrig en meter efter. Sigga. Jeg bliver nødt til at lige tage den her. Og se den som må køre. Nej, den må køre hernede. Se hernede. Kan du køre den hernede? Det var godt. Sådan. Så er der styr på hende også. Nå, men der er 2 høje dødsel når man kan ud af begge 2. Så det er dejligt, man kan det. Vores smukke stakit, der nok skal rives ned til foråret en gang, så vi kan få plantet noget hæk. Det fik lige en stormskade. Skal vi nu tænde den der åndssvage hund? Nå, men det må vi jo lige gøre. Tænder vi lige den. Ja, sådan. Værsgo. Fantastisk legetøj. Mor og far har givet hende, så det er super. Nå, men så er der i hvert fald Siggas legehjørne. Ja, det er fint. Vores dejlige plastikstole. Man skal ikke undervurdere dem, for man sidder uhyggeligt godt i dem. Det er nok også derfor, vi ikke har haft travlt med at skifte dem ud endnu. Så er der vores vitrineskab, hvor der er porcelæn inde i. Vores store køkken. Det er dejligt med en masse bordplads. Lige en kanin, der har lagt sig til at dø under stolen. Det skal der også have plads til. Dejlig plads. Vinglasene, det er altså ikke fordi vi drikker til hverdag. Det er fordi jeg havde et par veninder på besøg lørdag, så det der med at vaske vinglas af, det er simpelthen bare dødkedeligt, så det har jeg ikke lige fået gjort endnu. Så sådan er det. Ja. Sigga hygger sig nede i stuen med den der skodhund. Det er fint. Lidt mørkt herude i entréen nu her, hvor det sidste på eftermiddagen, men der er vores hoveddør. Vi bruger den egentlig ikke selv så meget, men den er der. Det er rart, som der kommer gæster. Nøgleskab. Vi har ikke skide mange planer den her måned. Ej, jeg har bare ikke så god til at opdatere den, det må jeg lige indrømme. Så er der et ekstra børneværelse herinde, der lige pt. Bliver brugt til opbevaring af rod, diverse og Siggas puslebord. Der er ingenting fancy over det, men det er rart at have et rum, hvor man kan smide alt muligt lort ind i, hvis man ikke gider se på det. Så kommer ind i Siggas værelse. Det har I set et par gange efterhånden. Men det ser sådan her ud. Fancy. Her er der indbygget skabe, det er der faktisk på begge børneværelser. Dengang vi købte huset, der var der også lavet plads til indbygget skab. De var bare uhyggeligt grimme, så dem rev vi ned, men vi bevarede egentlig bare hullerne til det, og så satte nye skab ind. Det er rart at have, så står der ikke et stort skab og fylder. Hov! Hej! Så er der vores badeværelse. Der har vi lagt 3 rum sammen. Der var 3 små rum, så vi har fået et dejligt stort badeværelse. Ikke så meget at sige til det. Badeværelse, der er et toilet, og der er et bad, og der er det, der skal være. Et skab. Så det er, som det er. Så har vi et ekstra toilet herude. Det er rart at have, hvis man har gæster eller et eller andet. Der er lidt ekstra. Og når børnene var lige ved sige, når Sigga hun bliver større, der også er til hende, hvis hun engang skal ud og feste og gøre sig i stand, så hun ikke spærrer badeværelset. Bum bum.
Bum bum. Så er det vores værelse, hvor der er dejligt meget plads også. Nu er I jo flere, der har spurgt, om vi kun har det her tøj. Nej, det har vi ikke. Vi har masser af tøj gemt herinde. Bagved, vi har et indbygget skab her, der er lidt over 4 meter langt. Så det er, der er masser af plads til tøj. Går vi ud igen, sikkert lige lukker døren. Og bevarer lige den her for en veninde. Jeg synes, den var så fin. Så kunne vi lige så godt låne den, indtil de får plads. Så går vi ned i vores kælder og åbner ned til. Hvor vores smukke, totalt røde gelænder er. Det svært at se, når det er så mørkt. Det var en super fantastisk god gave fra min svigerfar. Ej, det var en rimelig sjov prank, synes jeg faktisk. Jeg ved, jeg hader farver. Nå, her er den dør, vi bruger til at gå ind i. Det er rart, at der er den ekstra dør, fordi hold fast, så bliver det beskidt ellers på gulvet. Og vi har et madrum herinde. Der er mørkt. Lidt lys. Yes. Det er rart at have vores garderobe nedenunder. Så har vi et vaskerum. Hvad kan man vel kalde det? Ruderum. Madsen vasker tøj, så det er hans rum. Nogen har et spillerum, Madsen har et vaskerum. Han er heldig. Så har vi et andet rum inde i kælderen, hvor der bare er plads til opbevaring og julepynt og pis og lort. Så det er rart, at man har det rum til det. Går vi lige op igen. Kom lige en lille tornado. Ja. Hunden, den fortsætter med at gø. Et fantastisk stykke legetøj, vi har givet hende. Det var vel egentlig det. Tak fordi I kiggede med.